I det følgende viser vi variationer over sideleje på fødeleje. Disse stillinger kan naturligvis også bruges i sengen eller i sofaen derhjemme, eller hvor du har det bedst. I denne stilling er dit bækken forholdsvis bevægeligt, og ingen af bækkenets tre led eller halebenet er låst af underlaget. Det giver dig gode bevægelsesmuligheder i bækkenet. Du kan let rokke frem og tilbage på lejet. Du kan bevæge det øverste ben efter behov, og åbne op i bækkenet ved at justere afstanden mellem dine knæ. I V-pauserne kan du samle knæene og slappe af. Du kan have en pude mellem benene for at ligge bedre og slappe bedre af. En pude mellem dine ben vil også hjælpe med at åbne bækkenet lidt op. I sideleje kan du hjælpe barnet med at rotere ned igennem bækkenet. Det kan du blandt andet gøre ved at ligge på den side, hvor barnet har sin ryg. Husk, Fødsel handler om bevægelse. Fra sideleje er det let at skifte til knæ- og albuleje, stå på alle fire, eller komme om og op i halvsidende stilling, eller rulle om og lægge på den modsatte side.